I dag er smartphones stort set hver mands eje, og det har givet den digitale arbejdsplads helt nye muligheder. Hos WinPoint er vi specialister i at udvikle forretningsapplikationer til både iOS 6, Android og Windows Phone, og helst med data fra en SharePoint-farm. Gennem SharePoints individuelle brugerhåndtering og rollebaserede login-brugerflade sikres det personlige overblik i alle WinPoints forretningsapplikationer. Et eksempel er denne løsning for Aarhus Havn, hvor havnens mange interessenter nemt og hurtigt kan se deres igangværende og planlagte arbejdsopgaver, opgavens estimerede varighed og selv påbegynde eller afslutte en opgave. Det betyder hurtigere svartider og bedre opgavestyring, selv når brugerne er til søs. Fordelene ved mobile løsninger er mange. Eksterne apps kan blandt andet være med til at højne servicen og brugervenligheden for kunder og brugere, mens interne apps øger mobiliteten og effektiviserer arbejdsgangene for medarbejdere og samarbejdspartnere. WinPoints forretningsapplikationer henter data direkte fra en tilhørende SharePoint-farm, ligesom alle ændringer foretaget fra appen automatisk bliver opdateret i farmen. Med en mobil løsning fra WinPoint kan dine medarbejdere således let tilgå jeres løsning, selv når de er out of office, eller kunder altid have nettjenester for din virksomhed lige ved hånden.